tager det på med dem. Alt hvad vi siger, mens hatten er på, det kan vi ikke selv stå indenfor. Og hvis du snyder, så råber man jo Kalla! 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 Nej! When you know it's me. Ah, jeg bang var det også. Oh, oh, oh. Dream of but a hound dog. Jeg kigger bare direkte op. Kræften bliver drukket på et tidspunkt. Uffe, så må I to godt komme ind. Ja, okay. Hyste hjemme. Vi to. Kom, vi skal. Det hedder en skole-hjem-samtale. Jeg er på skolen, og jeg er derhjemme. Så jeg er din IT-mand, EDB, Obi-Wan. Vi danser op, danser ud. Tell me a secret, no need to keep it if you wanna talk. Min fucking kriger, som ikke lægger på, før klienten fucking donerer! Yeah! I'ma do it my way, yeah, yeah, yeah. I can eat it down, little mama looking fly, and she all up on my sideline. Vi vil se dig vinke, vi hilser højt, hurra! Det er den drømning, vi vil have. Kan vi ikke bare aftale, at vi resten af dagen for min skyld bare at dis, sådan så jeg kan øve mig? Nå, servus! Og så tager boysene sko på drengetur med mig. Vi ved præcis, hvad det er, der skal til. Vi gør nøjagtigt alt det, som vi vil. Vi nyder en six-pack, imens vi hører Last Christmas. Ooh, yeah. Du skal ikke starte nu. Okay. Ah! Jamen, ja, altså, jeg synes bare bestemt, du sagde, at jeg godt kunne starte. Jamen, vi skal ikke tænke på det. Det var min skyld. Oh, first light. OMG, det sagde du bare ikke. Anvend tommel og pegefingeren til at følge efter med. Nogård. Smoothie. Ja, tak. Og vi glæder os til at sige bomber i ars til Stig. Slik for pokker, slik! Vi er færdige. Nej, det er vi ikke. Nej. Det er den sygeste automobilmæssige oplevelse, jeg nogensinde har været ude for. Men jeg var det første leg. Det er din skyld. Og tusind tak for det.